Men der er sket meget. Altså med mit skifte til Chelsea, og så også bare min første sæson i Chelsea. Jeg synes, det har været en god sæson med tanke på, at de pres og de forventninger, der var til mig, inden jeg tog det over, at jeg ikke havde nogen opstart også, så er jeg egentlig ret godt tilfreds med, hvordan den her udløber sig som personligt, og så holdmæssigt, altså så er det næsten lige ved at være perfekt, hvis vi nu havde vundet den der Champions League-finale. Men der må vi også bare erkende, at vi ikke var bedre. Men et mesterskab og en cup-titel allerede, det er sådan godt tilfreds med. Så både fodboldspiller Pernille og pigen Pernille er egentlig glade der, hvor hun er lige nu? Jamen det er jeg. Altså selvfølgelig at bo sammen med Magda igen også, og have et liv i London. Nu har det selvfølgelig været lidt præget af corona, som alle andre steder i verden, så det har været lidt specielt. Men nu begynder det heldigvis at åbne lidt op, og kan mærke, at det er altså også et fedt liv at have at bo i London. Men selvfølgelig, når man kommer i en ny klub, så er der mange nye ting, som man skal komme ind i. Så det er selvfølgelig en blanding af, at jeg skulle fokusere meget på fodbolden, også for at kunne komme ind på holdet så hurtigt som muligt. Som sagt uden opstart, så det krævede lidt meget energi, men derfor så var det også ekstra dejligt at have Magda uden for banen. Og hvad er sådan de næste fokuspunkter for dig i London, i Chelsea? Jamen det er jo at fortsætte med at udvikle mig, og fortsætte med at udvikle mig sammen med holdet, så vi forhåbentlig måske næste sæson allerede kan vinde Champions League. Fortsætte med at vinde titler. Altså det er jo lidt derfor, man spiller fodbold, og det her med at udvikle sig. Og det var derfor, jeg også tog til Chelsea for ligesom at få en ny motivation, et nyt sted at kunne udvikle mig, og nye medspillere at lære af. Og den her Champions League-finale, den skulle jo sikkert lige over. Altså hvad var det for nogle følelser, der går igennem en? Jamen det var en speciel kamp, fordi at den var sådan rimelig hurtigt var vi nede med 2-0. Så det var en anden form for skuffelse efter kampen, end at hvis vi havde tabt kampen i de sidste minutter. Det var ligesom sådan en, at jamen, vi følte, at vi var ikke gode nok i den kamp. Vi var ikke måske klar endnu. Spillemæssigt var Barcelona bedre end os. Så ved man, at der er noget at arbejde med, og at der er noget, vi kan lære. Og det kan jeg egentlig godt lide. Det er selvfølgelig fedt nok at vinde hele tiden, og vinde titler hele tiden. Men det bliver også bare... man kan sige, det bliver ikke kedeligt. Absolut ikke, det er det forkerte ord at bruge. Men det er godt at få de her nederlag en gang imellem, hvor det ikke går lige så godt for at få blod på tanden igen, få motivation, finde ud af, hvad det er, vi skal gøre bedre. For nogle gange, når man bare vinder, så tænker man ikke helt på, hvad for nogle ting, vi kan udvikle.